Godmorgen, godmorgen, hele... Okay, den intro... Jeg prøver lige en ny intro, 2 sekunder. Hej, bloggen! Okay. I skulle vide, hvordan kameraet stod lige nu, i forhold til, hvor jeg står. I dag, mine damer og herrer, jeg er bare chill man. Jeg godt lide vores best friend hyggedag. Så i dag, der får I en best friend hyggedag part. Og nu vil jeg bare lave sådan en standard morgenmad, som vi plejer at lave. Eller jeg plejer at lave, for Anna, hun kan ikke kunne lave mad. Hun kunne høre mig. Abort mission, abort mission. Vi er så gode venner, at jeg rent faktisk tillader, at hun sidder og redigerer, mens jeg laver mad. Jeg har altså også et liv ved siden af. Og hvad? Jeg skal også redigere, men jeg laver mad alligevel. Jamen, det her det er altså en vigtig video, så jeg skal sendes til godkendelse. Anna skal til at hente yoghurt, og den eneste cykel, vi har, det er min søsters. Men jeg synes, den passer meget godt til din størrelse, Anna. Mine damer og herrer, næste nummer, det dedikerer jeg til Anna. Anna er den bedste YouTuber, jeg kender i verden, og derfor hun lukket ud på altanen. Jeg tror i hvert fald, det er på tide, at jeg kommer ned og redigerer nogle videoer. Hej Anna. Kom tilbage. Hvad så? Luk mig. Hej, Vince. Kom nu. Jeg leder slet ikke efter min bilnøgler. Nu skal du stikke din tunge ud til højre. Og så skal du lukke det høje, og så skal du bytte. Det kan jeg ikke. Hvor gør det derude? Jeg synes generelt, vi er meget gode til at komme ud og lave noget. Vi kan komme ind i Randers Regnskov. Vi vil gerne sige tak til dem. Men det er fordi, jeg er Randers ambassadør, så er vi glade. Så er allerede klar med højde. Hvordan kan du spørge, om det der er en ægte skildpadde? Selvfølgelig er det det. Hej makker. Jeg tror muligvis, du har valgt forkerte sko i dag. Hej. Hej. De hopper nogle gange op på skuldrene af dig. Anna, jeg prøver på at filme dem, men det går ikke særlig godt. Der er også en skildpadde der. Bange for, jeg falder. Vi skal lige ind ad brønden. Kom, kom Anna. Er det en fange mod der? Ja. Kom. Okay, her hvor vi går ind nu. Det ved Anna først, når der er lukket. Nej, nej. Der er frie slanger her, Anna. Fri, den ligger på lidt helt over. Altså, jeg har nøjer på. Den der ligger lige der. Fy for Anna. Der er ikke en slange lige over. Den kigger på dig, den der. Jeg går rundt stille og roligt og har det godt. Ej, der er pupper. Pupper? Prøv at sige pupper rigtig hurtigt. 10 gange. Pupper. Du gør lidt pupper, gør du ikke? Sommerfuglen er lige nice. Mm-hmm. Lige pludselig får jeg kæmpe chok. Der er nogle kæmpe nogen her. I feel bad, man. Der er en rigitigitaui. Hallo, master. Hallo. Den ryster voldt meget, den der sommerfugl. Anna, jeg har det ikke så godt. Se vloggen lige der. Ej, det er klart. Jeg skal give det 5 sekunder, så får du øje på en kæmpe edderkop. 1. 2. Det gjorde du. Og vi sidder der, hvor er det hvor, klam. Hvor sidder du? Ej, nej, nej, nej. Det er den klamme sted, jeg kan klam, gerne sådan at se. Det er ikke nu. Der lugter et eller andet, jeg ved det ikke. Se, Anna. Er det ikke cute? Jeg kan godt lide mig, kan jeg kigge på det tror jeg også, du kan. Jeg tænker bare, yes. Ja, af alt, du tænker, så er det yes. Hold kæft, den er stor, mand. Hej, ja. Ej. Den er mærkelig, den der makker. Hvad? Hvad? Den har den slingste tunge, den der er du sindssygt, mand. Den er cute. Der er flagmus lige overhovedet på mig. Men hvad er det, jeg skal kigge på? Kan du slet ikke se den? Ej, hvor er den sød! Nåååååååååå! Hej, Lutti! Hej, Minimanger! Mugge Nugge! Var det nøjere, end de bare holder øje med os, hvis vi bevæger os længere hen? Jeg tager til at spise dig. De holder øje med os? Ja. Ja. Kan du tage med? Nej, den kan jeg ikke lide. Bevæger mig lige langsomt op ad her, jeg har lidt... Jeg ved ikke, hvorfor jeg har så meget nøjere på, når det... Se den. Den vinker, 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 vinker. Anna, det er nu det klamme, det sker. Ej, hvad sker der? Det er så godt. Døde. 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 Er der nogen dyr hernede? Yep. Yep. Nej! Jeg glæder. Du må da lidt bange, hvis du har været det er nu, jeg ikke bryder mig om at være. Nemo! Anna, vi skal finde Nemo. Ja, er det meget med dig? Ja. Der kan finde Dory. Det der, det er et serpentsvin, og den ser dum ud. Anna, prøv lige at gå derind. Jeg kan da stikke værre her, jo. Hej, ja. Er du klar til at se en kæmpe søko? Har du nøjer på, Anna? Ingen nøjer? En søko. Jeg synes, det er rart herinde. Det er nok en af mine yndlingskubler. Og fordi, også fordi, hvis du fisker her, så får du æder med aftensmad. Det er helt sikkert. Jeg har gerne prøvet at fodre en søko. Var det din mor? Åh, for satan. Undskyld, Charlotte. Piratfisken, de ligger herovre. De ligger bare helt stille i vandet. De ligger bare nøjere end stille, mand. Hej. De dræber maskiner. Hvorfor ligger de bare så stille? Præcis, mand. Hvis du stikker fingeren ned, så er du færdig. Skal du have mad, makker? Jeg tror, makker gerne vil have mad. Nej, jeg er træt. Den tale er nice. Den måde, han løber på. Makkeren der vil gerne hilse på Anna. Prøv at dyrke, hvor stor den er, mand. Herude var jeg ikke med Benny sidst, så det kan man jo sige. Det er jo stort tat mis. Hej, makker Bent. Så sidder makker bare der og hygger. Han sidder og funderer over livet. Her kommer et tog. Jeg tror, du skal til at synge. På natur til land. Umiddelbart ramt. Vi tester lyd. Og det er bare mig, jeg står lige bagved dig.
Jeg fik et chok, mand. Klar til Danmarks farligste dyr, Anna Brian. Danmarks farligste dyr. Og Anna. Det kan du da ikke bare gøre. Det kan jeg da sige. Så den ged på bedre. Godt lige at få klæder hårdt. Det er jo ikke rart, vel? En babyged. Er den ikke blød? Jo, den er så. Følger du dig hjemme, Anna? Ja, lidt. Hvad du laver? Jeg venter på, at du giver mig en kram. Hvorfor? Nej, nu skal jeg til op og træne. Anna, hun skal ikke op og træne, fordi hun er kedelig. Jeg er oppe i cellen nede sammen med min træningsbuddy, men han må ikke se. Så kan jeg fandme færdigt fat ved at lære dig og sådan noget. Så er jeg færdig med træningen. Lige nu der er der en million mennesker, der står og venter. Så skal vi lige gå ind og sige hej. Der er sådan en vold akavet stemning. Sådan noget der. Det er helt sindssygt. Også bare fordi folk giver sådan... Okay, nu kan jeg klikke på et angrebet af træ. Ej, yes. Det er en anti-aging. Jeg har det sindssygt, og jeg kan ikke åbne øjet. Batman! Prøv at se, min ansigt folder sig. Nej, du må ikke. Ej, det må du ikke gøre. Undskyld. Så glatter jeg lige min ansigt ud igen. Er du klar? Nej. Er der mere? Han siger ikke særlig meget nu, vel? Det er ret ubehageligt. Ej, jeg prøver lige at komme herind. Ej, jeg er virkelig meget grimmere end dig. Mm. Det kilder. Og det er behageligt. Mm. Kan man se det? Kan man ikke. Regel nummer 1. Hvis din ven ejer ægte Yeezys. Faktisk så er reglen, at der findes ikke ægte sko. Lige meget om du så har ægte Yeezys, så faktisk sådan, det er fake! Jeg prøver lige at se det til Kasper. Bro, er det ikke fake Yeezys, det her? Er det fake Yeezys? Nej, det er de ikke. De er fra Tyrkiet. Du købte dem simpelthen direkte fra Tyrkiet. Made in Turkey. Made in Turkey. Det er god nok. Ja, vi skal over til Kasper og Rita her snart. Rita snart, så ser vi sådan okay høje ud begge to. Kanye. Du har ikke de rigtige endnu mere. Ja. Yeah. En af mine gode bosnier, han har simpelthen anbefalet det her kød til mig. Chivapshishis. Køb dem i alle og køb dem i den blå pose der. Det er det vildeste. Det smager sindssygt. Det er bare juicy, og det er bare... Hvad er det, der sker her? Hvad fanden er du går ved mig? Rita! Hvad tror du, din Rita siger til det der? Det der, det var jo flødt. Hun ser alle mine videoer, ja. Gør hun det? Ja, det gør hun. Gør det? Ja, det gør hun. Prøv, okay, jeg har et kompromis. Du får mine penge, hvis du holder mund nu. Hvor mange af dine penge? Jeg har i hvert fald en... Du kan godt få 30 hurtigt. På måde at pege? Ja. Er det så hurtigt? Ja. Og det her, det er Emma. Åh, du er helt blød i ansigtet. Jeg ved ikke, at vi har haft ansigtsmuskler på. Hvad siger du? Hvad du siger? Nå! Hvis I godt kunne tænke en video med Kasper, så prøv lige at skrive det ned i kommentaren. Det bliver en god, sindssygt mere sjov video. Jeg har en hund, der smelter. Han er lidt sød. Ej, det er faktisk lige for et Instagram-billede, det her. Ligner vi hinanden? Den er virkelig... Ja, lidt. My baby, you don't know how to eat. Hvad er det for en sang, fyr? Det er den der, come on, mate. Baby. Du skal lige prøve at grine. Den næste, der gerne vil introducere her i aften, det er... Kasper DiCaprio! Okay, jeg ligner en popdulle. Det hedder mig sjældent, man ser mig nede i Randers by. Det her det er bare Randers, når det er bedst. Hvor er det sejt. Tak. Jeg har plads til mere. Jeg er ved at skrive en telefonbog. Må jeg få dit nummer? Jeg brækker mig. Mr. Fashion er lige i gang der. Det er en flot task. Den klæder dit outfit. It is so fabulous. I love this for my ass. Jeg har bare yellow på. Ja, du har den gul på. Det er gul på. Ja, den gule. Jeg er bare den, der hedder budbringer. Hvor er Randers fin, hva'? Det skal jeg sige. Det er mig, der er Randers ambassadør i dag. Det var Randers. Randers Havn, mine damer og herrer. Olo, sholo. Det, der egentlig sker her på Randers Havn, det er jo altså, at vi har jo nogle super fede faciliteter til, at man kan gå ud og spise og hygge sig med vennerne. Bare en rigtig fed sommeraften. Du kæft, Kasper. Du kæft, du fyrer bare lort af, mand. Wow. Okay, det er mig, der er sund i dag, for jeg har pizza. Det er den bedste pizza i hele Randers. Og sådan det. Der er pommes på. Vi er venner. Bedste venner. Og vi to skilles aldrig. Bedste venner. Kan du ikke sange noget? Jo. Vi er venner. Det her, det er Harry. Og det er Kaspers nyeste hamster. Det er ham med hamsteren. Men Harry er i hvert fald sød. Og har lige skidt på Anna. Ej, kan du ikke godt tage det? Ja. Tag den nu selv. Hvad skal jeg gøre med den? Den er færdig. Jeg kan simpelthen. Jamen, jeg har ikke lyst til at røre hans lort. Prøv at spise den som sådan en rosin. Ej, hvis du spiser den, prøv at høre. Jeg mener, hvis du spiser den, så giver jeg en 5 år at blive hurtig. Gør det, please. Jeg sidder bare her og hygger. Det er jo ikke noget med lort at gøre. Gider jeg på dig? Jeg tror det.
Hvad skal jeg gøre med den? Tag den ikke på. Du er en lille, du en lille hyperhamster. Hamtaro. Jeg er allerbedst, når vi... Pas på, du ikke falder. Må jeg først åbne ham? Er vi ikke en af det? Anna? Hvorfor det? Han kilder! Jeg håber, han er skidt. Jeg tror, han er skidt på mig. Jeg tager ham nu. Det ligger en lort. Ja, der gør så. Vi kommer hjem nu. Så tusind tak, fordi I så med den her vlog. Jeg håber, I virkelig kunne lide bare at følge med på sådan en... Det er sådan, det er en helt normal hyggedag for os. Er det ikke det? Det er sådan ret. Så husk at give et like på den her video, hvis I kan lide den næste video. Det synes jeg sådan, YouTube, de fungerer nu til dags. Så det er derfor, du er den bedste. Vi ses, hej.